Helt fedt, men nu skal vi have gang i de aktuelle nyheder. Sûrement lié à bouffer sa langue en buvant grand mon whisky. Quant à moi, peu dormi, vie débris, mais j'ai dû dormir dans la gouttière où j'ai eu un flash. Wouhou. En quatre couleurs. Ok, godt. Altså, nu har det lige været sommer, og den er over nu, og ferien er forbi. Og alligevel, på trods af, at jeg har ferie, så har jeg forstået at holde mig op på beatet og velorienteret. Og det er det, der hører med til at være tv-journalist, som jeg også er i min fritid. Okay. Og det store spørgsmål, som jo er på alle slæber i øjeblikket, det er jo prinsesse Alexandra. Hvad får hun? Og hvornår føder hun? Og alle kan sådan sige, er det nu? Og man kan faktisk spille... Hvad er der? Hvad? Har hun født? Hvorfor fanden får jeg ingen skid at vide? Hvorfor er der ikke nogen, der fortæller mig noget? Hvorfor? Det er typisk aviserne, ikke? Skriver ingen skid om det, ikke? Bare en lille notit i dagbladet havde været fint. Lige at bemærke, at hun havde født. Det kunne jeg godt tænke mig, der lige havde været plads til. Men det er aviserne jo ikke. Det er jo fyldt med alt fuldstændig ligegyldigheder, hva'? Med borgerkrig og AIDS-epidemi og skidt lort. Fuldstændig ligegyldige ting, når så stor en begivenhed finder sted, som en prinsefødsel. Det er trods alt vores nye statsleder, der er blevet født. Og det kan man ikke fylde ud i avisen. Hvad blev det? Tiggeline har fødselsdag. Nå, en lille søn. Nej. Nu siger livet. Vi vil gerne her på Madrillen sige mange gange til lykke til prinsessen og prins Joachim.